Rosenkransen. Lysets mysterier. Knæl med rosenkrans i hånden. I Faderens og Sønnens og Helligåndens navn. Amen. Jeg tror på Gud Fader den almægtige, himlens og jordens skaber. Jeg tror på Jesus Kristus, hans enbårne søn, vor Herre, som er undfanget ved Helligånden og født af Jomfru Maria, har lidt under Pontius Pilatus, blev korsfæstet, døde og blev begravet, nedfor til dødsriget, opstod på den 3. dag fra de døde, opfor til himlen, sidder ved Gud, den almægtige Faders højre hånd, hvorfra han skal komme for at dømme de levende og de døde. Jeg tror på Helligånden, den hellige katolske kirke, de helliges samfund, syndernes forladelse, kødets opstandelse og det evige liv. Amen. Fader vor, du som er i himlen. Helliget vorte dit navn, komme dit rige, ske din vilje, som i himlen, så og på jorden. Giv os i dag vort daglige brød, og forlad os vores skyld, som og vi forlader vores skyldnere, og led os ikke i fristelse, men frels os fra det onde. Amen. Hilda Maria, fuld af nåde. Herren er med dig. Velsignet er du iblandt kvinder, og velsignet er dit livs frugt, Jesus, som forøver tro. Hellige Maria, Guds moder, bed for os syndere, nu og i vor dødstime. Amen. Hilda Maria, fuld af nåde. Herren er med dig. Velsignet er du iblandt kvinder, og velsignet er dit livs frugt, Jesus, som styrke vort håb. Hellige Maria, Guds moder, bed for os syndere, nu og i vor dødstime. Amen. Hilda Maria, fuld af nåde. Herren er med dig. Velsignet er du iblandt kvinder, og velsignet er dit livs frugt, Jesus, som opflamme vor kærlighed. Hellige Maria, Guds moder, bed for os syndere, nu og i vor dødstime. Amen. Ære være Faderen og Sønnen og Helligånden, som det var i begyndelsen, så nu og altid, og i al evighed. Amen. Fader vor, du som er i himlen. Helliget vorte dit navn, komme dit rige, ske din vilje, som i himlen, så og på jorden. Giv os i dag vort daglige brød, og forlad os vores skyld, som og vi forlader vores skyldnere, og led os ikke i fristelse, men frels os fra det onde. Amen. Hilda Maria, fuld af nåde. Herren er med dig. Velsignet er du iblandt kvinder, og velsignet er dit livs frugt, Jesus, som blev døbt i Jordan. Hellige Maria, Guds moder, bed for os syndere, nu og i vor dødstime. Amen. Hilda Maria, fuld af nåde. Herren er med dig. Velsignet er du iblandt kvinder, og velsignet er dit livs frugt, Jesus, som blev døbt i Jordan. Hellige Maria, Guds moder, bed for os syndere, nu og i vor dødstime. Amen. Hilda Maria, fuld af nåde. Herren er med dig. Velsignet er du iblandt kvinder, og velsignet er dit livs frugt, Jesus, som blev døbt i Jordan. Hellige Maria, Guds moder, bed for os syndere, nu og i vor dødstime. Amen. Hilda Maria, fuld af nåde. Herren er med dig. Velsignet er du iblandt kvinder, og velsignet er dit livs frugt, Jesus, som blev døbt i Jordan.
Hellige Maria, Guds moder, bed for os syndere, nu og i vor dødstime. Amen. Hil dig Maria, fuld af nåde. Herren er med dig. Velsignet er du iblandt kvinder, og velsignet er dit livs frugt Jesus, som blev døbt i Jordan. Hellige Maria, Guds moder, bed for os syndere, nu og i vor dødstime. Amen. Hil dig Maria, fuld af nåde. Herren er med dig. Velsignet er du iblandt kvinder, og velsignet er dit livs frugt Jesus, som blev døbt i Jordan. Hellige Maria, Guds moder, bed for os syndere, nu og i vor dødstime. Amen. Hil dig Maria, fuld af nåde. Herren er med dig. Velsignet er du iblandt kvinder, og velsignet er dit livs frugt Jesus, som blev døbt i Jordan. Hellige Maria, Guds moder, bed for os syndere, nu og i vor dødstime. Amen. Hil dig Maria, fuld af nåde. Herren er med dig. Velsignet er du iblandt kvinder, og velsignet er dit livs frugt Jesus, som blev døbt i Jordan. Hellige Maria, Guds moder, bed for os syndere, nu og i vor dødstime. Amen. Hil dig Maria, fuld af nåde. Herren er med dig. Velsignet er du iblandt kvinder, og velsignet er dit livs frugt Jesus, som blev døbt i Jordan. Hellige Maria, Guds moder, bed for os syndere, nu og i vor dødstime. Amen. Hil dig Maria, fuld af nåde. Herren er med dig. Velsignet er du iblandt kvinder, og velsignet er dit livs frugt Jesus, som blev døbt i Jordan. Hellige Maria, Guds moder, bed for os syndere, nu og i vor dødstime. Amen. Ære være Faderen og Sønnen og Helligånden, som det var i begyndelsen, så nu og altid, og i al evighed. Amen. O min Jesus, tilgiv os vores synder, bevar os fra helvedes sild, for alle sjæle ind i himlen, og hjælp især dem, som trænger mest til din barmhjertighed. Amen. Fader vor, du som er i himlen. Helliget vorte dit navn, komme dit rige, ske din vilje, som i himlen, så og på jorden. Giv os i dag vort daglige brød, og forlad os vores skyld, som og vi forlader vores skyldnere, og led os ikke i fristelse, men frels os fra det onde. Amen. Hil dig Maria, fuld af nåde. Herren er med dig. Velsignet er du iblandt kvinder, og velsignet er dit livs frugt Jesus, som forvandlede vand til vin i Kana. Hellige Maria, Guds moder, bed for os syndere, nu og i vor dødstime. Amen. Hil dig Maria, fuld af nåde. Herren er med dig. Velsignet er du iblandt kvinder, og velsignet er dit livs frugt Jesus, som forvandlede vand til vin i Kana. Hellige Maria, Guds moder, bed for os syndere, nu og i vor dødstime. Amen. Hil dig Maria, fuld af nåde. Herren er med dig. Velsignet er du iblandt kvinder, og velsignet er dit livs frugt Jesus, som forvandlede vand til vin i Kana. Hellige Maria, Guds moder, bed for os syndere, nu og i vor dødstime. Amen. Hil dig Maria, fuld af nåde. Herren er med dig. Velsignet er du iblandt kvinder, og velsignet er dit livs frugt Jesus, som forvandlede vand til vin i Kana. Hellige Maria, Guds moder, bed for os syndere, nu og i vor dødstime. Amen.
Hilda Maria, fuld af nåde. Herren er med dig. Velsignet er du iblandt kvinder, og velsignet er dit livs frugt, Jesus, som forvandlede vand til vin i Kana. Hellige Maria, Guds moder, bed for os syndere, nu og i vor dødstime. Amen. Hilda Maria, fuld af nåde. Herren er med dig. Velsignet er du iblandt kvinder, og velsignet er dit livs frugt, Jesus, som forvandlede vand til vin i Kana. Hellige Maria, Guds moder, bed for os syndere, nu og i vor dødstime. Amen. Hilda Maria, fuld af nåde. Herren er med dig. Velsignet er du iblandt kvinder, og velsignet er dit livs frugt, Jesus, som forvandlede vand til vin i Kana. Hellige Maria, Guds moder, bed for os syndere, nu og i vor dødstime. Amen. Hilda Maria, fuld af nåde. Herren er med dig. Velsignet er du iblandt kvinder, og velsignet er dit livs frugt, Jesus, som forvandlede vand til vin i Kana. Hellige Maria, Guds moder, bed for os syndere, nu og i vor dødstime. Amen. Hilda Maria, fuld af nåde. Herren er med dig. Velsignet er du iblandt kvinder, og velsignet er dit livs frugt, Jesus, som forvandlede vand til vin i Kana. Hellige Maria, Guds moder, bed for os syndere, nu og i vor dødstime. Amen. Hilda Maria, fuld af nåde. Herren er med dig. Velsignet er du iblandt kvinder, og velsignet er dit livs frugt, Jesus, som forvandlede vand til vin i Kana. Hellige Maria, Guds moder, bed for os syndere, nu og i vor dødstime. Amen. Ære være Faderen og Sønnen og Helligånden, som det var i begyndelsen, så nu og altid, og i al evighed. Amen. O min Jesus, tilgiv os vores synder, bevar os fra helvedes ild, for alle sjæle ind i himlen, og hjælp især dem, som trænger mest til din barmhjertighed. Amen. Fader vor, du som er i himlen. Helliget vorte dit navn, komme dit rige, ske din vilje, som i himlen, så og på jorden. Giv os i dag vort daglige brød, og forlad os vores skyld, som og vi forlader vores skyldnere, og led os ikke i fristelse, men frels os fra det onde. Amen. Hilda Maria, fuld af nåde. Herren er med dig. Velsignet er du iblandt kvinder, og velsignet er dit livs frugt, Jesus, som forkyndte Guds rige. Hellige Maria, Guds moder, bed for os syndere, nu og i vor dødstime. Amen. Hilda Maria, fuld af nåde. Herren er med dig. Velsignet er du iblandt kvinder, og velsignet er dit livs frugt, Jesus, som forkyndte Guds rige. Hellige Maria, Guds moder, bed for os syndere, nu og i vor dødstime. Amen. Hilda Maria, fuld af nåde. Herren er med dig. Velsignet er du iblandt kvinder, og velsignet er dit livs frugt, Jesus, som forkyndte Guds rige. Hellige Maria, Guds moder, bed for os syndere, nu og i vor dødstime. Amen. Hilda Maria, fuld af nåde. Herren er med dig. Velsignet er du iblandt kvinder, og velsignet er dit livs frugt, Jesus, som forkyndte Guds rige. Hellige Maria, Guds moder, bed for os syndere, nu og i vor dødstime. Amen. Hilda Maria, fuld af nåde. Herren er med dig.
Velsignet er du iblandt kvinder, og velsignet er dit livs frugt, Jesus, som forkyndte Guds rige. Hellige Maria, Guds moder, bed for os syndere, nu og i vor dødstime. Amen. Hil dig, Maria, fuld af nåde. Herren er med dig. Velsignet er du iblandt kvinder, og velsignet er dit livs frugt, Jesus, som forkyndte Guds rige. Hellige Maria, Guds moder, bed for os syndere, nu og i vor dødstime. Amen. Hil dig, Maria, fuld af nåde. Herren er med dig. Velsignet er du iblandt kvinder, og velsignet er dit livs frugt, Jesus, som forkyndte Guds rige. Hellige Maria, Guds moder, bed for os syndere, nu og i vor dødstime. Amen. Hil dig, Maria, fuld af nåde. Herren er med dig. Velsignet er du iblandt kvinder, og velsignet er dit livs frugt, Jesus, som forkyndte Guds rige. Hellige Maria, Guds moder, bed for os syndere, nu og i vor dødstime. Amen. Hil dig, Maria, fuld af nåde. Herren er med dig. Velsignet er du iblandt kvinder, og velsignet er dit livs frugt, Jesus, som forkyndte Guds rige. Hellige Maria, Guds moder, bed for os syndere, nu og i vor dødstime. Amen. Hil dig, Maria, fuld af nåde. Herren er med dig. Velsignet er du iblandt kvinder, og velsignet er dit livs frugt, Jesus, som forkyndte Guds rige. Hellige Maria, Guds moder, bed for os syndere, nu og i vor dødstime. Amen. Ære være Faderen og Sønnen og Helligånden, som det var i begyndelsen, så nu og altid, og i al evighed. Amen. O min Jesus, tilgiv os vores synder, bevar os fra helvedes ild, for alle sjæle ind i himlen, og hjælp især dem, som trænger mest til din barmhjertighed. Amen. Fader vor, du som er i himlen. Helliget vorte dit navn, komme dit rige, ske din vilje, som i himlen, så og på jorden. Giv os i dag vort daglige brød, og forlad os vores skyld, som og vi forlader vores skyldnere, og led os ikke i fristelse, men frels os fra det onde. Amen. Hil dig, Maria, fuld af nåde. Herren er med dig. Velsignet er du iblandt kvinder, og velsignet er dit livs frugt, Jesus, som blev forklaret på bjerget. Hellige Maria, Guds moder, bed for os syndere, nu og i vor dødstime. Amen. Hil dig, Maria, fuld af nåde. Herren er med dig. Velsignet er du iblandt kvinder, og velsignet er dit livs frugt, Jesus, som blev forklaret på bjerget. Hellige Maria, Guds moder, bed for os syndere, nu og i vor dødstime. Amen. Hil dig, Maria, fuld af nåde. Herren er med dig. Velsignet er du iblandt kvinder, og velsignet er dit livs frugt, Jesus, som blev forklaret på bjerget. Hellige Maria, Guds moder, bed for os syndere, nu og i vor dødstime. Amen. Hil dig, Maria, fuld af nåde. Herren er med dig. Velsignet er du iblandt kvinder, og velsignet er dit livs frugt, Jesus, som blev forklaret på bjerget. Hellige Maria, Guds moder, bed for os syndere, nu og i vor dødstime. Amen. Hil dig, Maria, fuld af nåde. Herren er med dig. Velsignet er du iblandt kvinder, og velsignet er dit livs frugt, Jesus, som blev forklaret på bjerget.
Hellige Maria, Guds moder, bed for os syndere, nu og i vor dødstime. Amen. Hil dig Maria, fuld af nåde. Herren er med dig. Velsignet er du iblandt kvinder, og velsignet er dit livs frugt Jesus, som blev forklaret på bjerget. Hellige Maria, Guds moder, bed for os syndere, nu og i vor dødstime. Amen. Hil dig Maria, fuld af nåde. Herren er med dig. Velsignet er du iblandt kvinder, og velsignet er dit livs frugt Jesus, som blev forklaret på bjerget. Hellige Maria, Guds moder, bed for os syndere, nu og i vor dødstime. Amen. Hil dig Maria, fuld af nåde. Herren er med dig. Velsignet er du iblandt kvinder, og velsignet er dit livs frugt Jesus, som blev forklaret på bjerget. Hellige Maria, Guds moder, bed for os syndere, nu og i vor dødstime. Amen. Hil dig Maria, fuld af nåde. Herren er med dig. Velsignet er du iblandt kvinder, og velsignet er dit livs frugt Jesus, som blev forklaret på bjerget. Hellige Maria, Guds moder, bed for os syndere, nu og i vor dødstime. Amen. Hil dig Maria, fuld af nåde. Herren er med dig. Velsignet er du iblandt kvinder, og velsignet er dit livs frugt Jesus, som blev forklaret på bjerget. Hellige Maria, Guds moder, bed for os syndere, nu og i vor dødstime. Amen. Ære være Faderen og Sønnen og Helligånden, som det var i begyndelsen, så nu og altid, og i al evighed. Amen. O min Jesus, tilgiv os vores synder, bevar os fra helvedes ild, for alle sjæle ind i himlen, og hjælp især dem, som trænger mest til din barmhjertighed. Amen. Fader vor, du som er i himlen. Helliget vorte dit navn, komme dit rige, ske din vilje, som i himlen, så og på jorden. Giv os i dag vort daglige brød, og forlad os vores skyld, som og vi forlader vores skyldnere, og led os ikke i fristelse, men frels os fra det onde. Amen. Hil dig Maria, fuld af nåde. Herren er med dig. Velsignet er du iblandt kvinder, og velsignet er dit livs frugt Jesus, som indstiftede Eukaristien. Hellige Maria, Guds moder, bed for os syndere, nu og i vor dødstime. Amen. Hil dig Maria, fuld af nåde. Herren er med dig. Velsignet er du iblandt kvinder, og velsignet er dit livs frugt Jesus, som indstiftede Eukaristien. Hellige Maria, Guds moder, bed for os syndere, nu og i vor dødstime. Amen. Hil dig Maria, fuld af nåde. Herren er med dig. Velsignet er du iblandt kvinder, og velsignet er dit livs frugt Jesus, som indstiftede Eukaristien. Hellige Maria, Guds moder, bed for os syndere, nu og i vor dødstime. Amen. Hil dig Maria, fuld af nåde. Herren er med dig. Velsignet er du iblandt kvinder, og velsignet er dit livs frugt Jesus, som indstiftede Eukaristien. Hellige Maria, Guds moder, bed for os syndere, nu og i vor dødstime. Amen. Hil dig Maria, fuld af nåde. Herren er med dig. Velsignet er du iblandt kvinder, og velsignet er dit livs frugt Jesus, som indstiftede Eukaristien. Hellige Maria, Guds moder, bed for os syndere, nu og i vor dødstime. Amen.
Hil dig Maria, fuld af nåde. Herren er med dig. Velsignet er du iblandt kvinder, og velsignet er dit livs frugt Jesus, som indstiftede eukaristien. Hellige Maria, Guds moder, bed for os syndere, nu og i vor dødstime. Amen. Hil dig Maria, fuld af nåde. Herren er med dig. Velsignet er du iblandt kvinder, og velsignet er dit livs frugt Jesus, som indstiftede eukaristien. Hellige Maria, Guds moder, bed for os syndere, nu og i vor dødstime. Amen. Hil dig Maria, fuld af nåde. Herren er med dig. Velsignet er du iblandt kvinder, og velsignet er dit livs frugt Jesus, som indstiftede eukaristien. Hellige Maria, Guds moder, bed for os syndere, nu og i vor dødstime. Amen. Hil dig Maria, fuld af nåde. Herren er med dig. Velsignet er du iblandt kvinder, og velsignet er dit livs frugt Jesus, som indstiftede eukaristien. Hellige Maria, Guds moder, bed for os syndere, nu og i vor dødstime. Amen. Hil dig Maria, fuld af nåde. Herren er med dig. Velsignet er du iblandt kvinder, og velsignet er dit livs frugt Jesus, som indstiftede eukaristien. Hellige Maria, Guds moder, bed for os syndere, nu og i vor dødstime. Amen. Ære være Faderen og Sønnen og Helligånden, som det var i begyndelsen, så nu og altid, og i al evighed. Amen. O min Jesus, tilgiv os vores synder, bevar os fra helvedes ild, for alle sjæle ind i himlen, og hjælp især dem, som trænger mest til din barmhjertighed. Amen. Vær hilst dronning, barmhjertighedsmoder. Vort liv, vor glæde og vort håb, vær hilset. Til dig råber vi, Evas land flygtige børn. Til dig sukker vi sørgende og grædende i dennes tårenes dal. Så vend da, du hvorfor taler dine medlidende øjne til os, og vis os efter denne vor udlændighed, Jesus, dit livs velsignede frugt. O gode, o milde, o kære jomfru Maria. Hellige ærkeengel Mikael, forsvar os i striden, vær du vort værn mod djævelens ondskab og list. Ydmygt beder vi om, at Gud vil knægte ham. Og du, himmelske Herfører, fordriv med guddommelig kraft Satan og de andre onde ånder, som til sjælenes ulykke strejfer omkring i verden, og kast dem i helvede. Amen. I Faderens og Sønnens og Helligåndens navn. Amen.